Jeg kan rigtig godt lide at trykke serigrafi, fordi at det er uforudsigeligt, og der kan ske noget ganske nyt hver gang man trykker. Jeg har egentlig altid tegnet og malet og lavet smykker og lavet en masse kreativt, men jeg har aldrig rigtig sådan lige fundet min hylde og vidst, hvad jeg skulle. Men det har jeg fundet igennem den her teknik, som jeg holder rigtig meget af. Fra jeg starter med at lave et motiv, så har jeg jo en idé, jeg har en tanke, og den skal omsættes via nogle skitser på papir. Forskellen mellem mine produkter og mine serigrafiske tryk, og så måske andre illustrationer, man finder i boligbutikker, er, at jeg har ved hver eneste tryk. Jeg lavede det først. Eller nogle gange er stregerne helt tynde, andre gange er de meget, meget tykke, og alt efter hvor hårdt jeg trykker og hvordan jeg blander farven, så bliver det noget forskelligt fra gang til gang. Og det kan jeg rigtig godt lide, at jeg ligesom også kan sætte mit præg på hver eneste tryk, og at de ikke bare kommer til at ligne hinanden alle sammen. Ja, jeg har noget, jeg gerne vil fortælle, og noget, jeg gerne ligesom vil ud med. Og så glæder det mig bare rigtig meget, at der er andre, der kan bruge det til noget. Jeg kan godt lide at udtrykke mig på den måde, og jeg skitserer hele tiden, og jeg skriver altid mine noter ned og mine idéer ned. Og lige pludselig så kommer der et motiv, og så kommer der et billede, og så har jeg ligesom fået udtrykt noget. Jeg kan ikke lade være med det. Det er måske noget med at være en ildsjæl. Ja. Ja, tænker jeg.